Først så tykkes maden i mindre stykker, og det viser vi her ved at bruge en saks og ved at sidde og pille fødevarene i mindre stykker. Mennesket danner spyt, det symboliserer vandet i videoen. Spyttet det gør det nemmere at nedbryde maden og synke den. Derfor tilsætter vi vandet her til vores madblanding. Piskeriset her, det symboliserer tænderne. Tænderne tykker maden til mos nemlig. Når tænderne er tykket godt igennem, kan I se, at det her er blevet til en mosblanding. Så har vi en plastikpose her, som symboliserer mavesækken. Toiletrullen her skal symbolisere spiserøret. Når maden er tykket, så synker vi maden, som transporteres ned gennem spiserøret og ned til mavesækken. I mavesækken tilføres mavesyre. Det bruger vi her eddike til at symbolisere. Mavesyren hjælper til at nedbryde maden. Musklerne i mavesækkens væg hjælper til med at blande maden og mavesyren, før maden transporteres videre ud i fordøjelsessystemet. Maden ryger videre til 12-fingertarmen, som er den øverste del af tyndtarmen. Tyndtarmen er blandt andet der, hvor næringsstoffer bliver optaget i kroppen. Musklerne i tarmvæggen flytter maden videre i fordøjelsessystemet ved hjælp af slem, som bliver dannet. I tyktarmen optager kroppen vandet fra maden, det er derfor, vi presser væsken ud. Og tyktarmen er det sidste led i fordøjelsen, før maden presses til endetarmen. Det sidste ufordøjede restestof fra maden ender som afføring i endetarmen. Det er altså tid til at gå på toilettet. Så er der det færdige resultat her. Det er altså fordøjelsesprocessen.